dag skal vi spille Fortnite Reload. Men jeg kommer til at spille med en tilfældig duo-partner. Jeg glæder mig lidt til at se, hvordan det faktisk kommer til at gå. Men før vi lige starter, vil jeg bare lige sige hashtag reklame for mig selv. Hvis I ikke allerede har gjort det, så kan I altså bruge supporter creator code Shadies. Og jeg har ikke engang selv brugt den endnu. Prøv at se, man går ind i supporter creator, og så skriver man bare SHADYS og trykker search. Og bum, så er den indtastet, så støtter du i hvert fald kanalen en hel del. Det vil jeg sætte kæmpe stor pris på. Men ved I hvad? Lad os bare komme i gang med den her video. Lad os komme ind i spillet. Okay, jeg kan se, at jeg har vundet mit sidste spil. Jeg kan ikke engang huske, hvornår jeg sidst har spillet Fortnite. Det synes jeg var en lille bitte smule tid siden, føler jeg. I hvert fald et par videoer siden, hvilket vil sige, at det er jo faktisk lidt tid. Altså, jeg ved ikke. Det er nok i hvert fald en uge siden, hvis ikke mere, at jeg har spillet Fortnite. Men vi er kommet sammen med en, der hedder Clipped by Jaoma. Og Clipped by Jaoma er level 125, hvilket jo ikke er dårligt. Jeg er level 179 selv, men det er også fordi, jeg har købt nogle levels. Men altså, 125 er slet ikke skidt. Altså, jeg tænker sagtens, at vi kan få et win med Clipped by Jaoma. Og så plus, vi spiller Reload. Vi respawner lige i starten, hvis det er, at vi ikke dør begge to, selvfølgelig. Kan vi ikke tage pladsen? Lad være, please. Ikke land til det. Master. Jeg mener, jeg synes, han lander til det. Gør han ikke? Ja, please. Pleasant Park. Tak. Tak. Okay. Jaoma lytter faktisk. Jeg skal simpelthen ikke lande til det og lave totalt selvmord. Det gider jeg bare ikke. Jeg skal ikke ud og dø lige med det samme. Det er mit hadested at lande det til det, fordi jeg dør altid med det samme, når jeg lander der. Jeg vil meget hellere ud og have noget godt loot, og så faktisk få nogle kills. Og det får vi nu. Nu får vi det. Lad os se her. Vi har lidt herinde allerede. Og vi spiller selvfølgelig build. Åh, der er en ramt. Fik ham. Stærkt. Okay, lad han... han gjorde det der. Super. Det er stærkt gået, det her. Det er stærkt. Vi er allerede første kill. Det er godt, jeg fik en revolver til at starte, men hvis jeg ikke havde fået den, så havde jeg ikke fået killet der. Oh my god. Hvad? Hvorfra? Hvor kom de derfra? Nej. Okay, det er skidt. Det er skidt. Jaoma holder sig i live. Please. Bare hold dig i live. Det er 5 sekunder. Altså, det kan ikke være så svært at holde sig i live, vel? Det er også nede, han bare får sin teammate til at komme og hjælpe sig. Jeg vidste ikke, hvor skuddene kom fra. Men jeg blev i hvert fald skudt fra mange sider af, følger. Okay, det her er altså også bedre våben, end jeg havde før, følger jeg. Så det er okay. Det er okay, at døde. Det er okay. Jeg vil lige se her. Er der noget shield, måske, jeg lige kan få? Der var big shield. Ved du hvad, jeg snupper det gerne. Jeg tænker bare, vi skal op på fuld shield for at kunne overleve her. Men et kill allerede. Jeg synes ikke, det er dårligt. Det er heller ikke godt. Altså, vi kunne godt lige have fået nogle flere kills uden at dø, måske. Det ville have været ret godt. Okay, er der noget her, vi skal have? Jeg kan se, at zonen kommer snart. Det er jo ikke helt godt. Og min teammate er død lige. Jeg respawner lige om et øjeblik, så det er ikke fordi, det er så galt igen. Er der noget lækkert her? Der ligger en pump shotgun, det er forskelligt. Det er da meget nice ting. Blå Tactical. Han sidder deroppe. Nej, han rammer meget. Nej, hvad er det skidt? Kom nu, tag ham. Oh my god. Nu passer du på. Jaoma, du skal ikke dø nu. Stærkt. Har vi fået den anden? Vi har fået dem. No way, vi får dem begge to. Jaoma, jeg håber, du selv kan klare det. Kom så. Det er faktisk ikke helt skidt, det der sker her. Jeg havde ikke regnet med, at vi ville få dem begge. Det må jeg indrømme. Det havde jeg virkelig ikke. Okay, men vi har gode nok ting lige nu. Og min teammate bliver ved med at rende rundt derude. Jeg tror, han har masser af healing. Og det er jo også godt nok, kan man sige. Jeg kan dog høre mennesker lige herover. Jeg har kun 8 skud til min shotgun. Det er ikke en god ting, det her. Det er virkelig skidt, faktisk. Kan vi se dem? Det kan vi faktisk. De er lige derovre. Okay, jeg har markeret dem. Nu ved min teammate, at der er nogen. Jeg mangler bare shotgun bullets. Jeg healer lige her. Jeg får min teammate med derovre. Jeg tænker bare, vi rusher. Stærkt. Stærkt. Brug dem på os for pokker. Altså, hvad sker der for, at vi bare lige kommer ud midt i stormen? Tag begge dem der ud, og nu er vi her. Okay, det er altså... Det er rimelig stærkt gået, synes jeg. Men jeg kan se, at der er stadig 22 tilbage. Det er ikke godt. Altså, det er rimelig mange mennesker. Jeg sørger lige for at komme herop. Der er mennesker lige der. Og jeg rammer ingenting. Oh my god! Never mind! Jeg tager alt i mig igen om at ramme. Jeg ramte lige alle mine skud. Det der var crazy. Whatever, Russia. Det er som om, de bare er væk nu. Ja, jeg skal lige væk herfra. Jeg fik den ene.
Oh my god. Jeg skynder mig lige op på taget heroppe. Og min teammate dør igen, gør han ikke? Goddammit. Okay, bro, jeg skal bare være klar til at tage ham ud. Pick en der. Kom nu her. Jeg skal bare væk. Jeg skal bare væk. Hvad sker der? Der er mennesker efter mig overalt. Jeg skal bare herover. Bygge mig inden. Okay, vi køber midkit. Det her, det er... Det er lidt risky, jeg kører her. Okay, kom så. Bare lige have det her big shield. Lad os lige få det. Oh my god. Jeg holder os lige live her, ikke? Måske jeg burde købe nogle flere big shields. Bare lige et par. Jeg køber bare to. Okay, jeg har ikke meget movement tilbage. Jeg kunne godt tænke mig ligesom at få et lille hit der. Det var fint. Okay, vi skal passe på. Vi skal ikke bare passe lidt på. Vi skal passe meget på. Oh my god, der er mange mennesker. Der er jo seriøst mennesker overalt, føler jeg. Det her, det er meget problematisk. Okay, vi skynder os lige. Vi snupper et big shield her. Det er... Jeg ved ikke, om det er smart at tage big shield, når man bare lige står her. Det er det, jeg gør. Okay, min teammate bliver ved med at dø. Altså, kan han lige lade være? Hvad hvis vi gør sådan her? Jeg kunne godt lige tænke mig at droppe her. Boom. Nice. Masser af loot. Men der var også en sniper. Jeg overvejer lidt at se sniper, faktisk. Men samtidig så har jeg altså en heavy assault rifle. Og den skader voldsomt. Så jeg ved ikke rigtigt, om jeg behøver det. Men der er 4 chuck splashes. Dem tror jeg altså, at jeg tager på mig. I stedet for minis. Det lyder dumt. Men jeg tror, at det er strategisk, det jeg gør nu. Jeg ved ikke, hvad min teammate laver. Hvorfor bliver han ved? Land nu bare ved mig. Altså, så kan du få loot og alt muligt andet. Der er masser af loot herover. Altså, nu får jeg ham til at lande her. Gør ikke det? Jo, jeg gør. Det er skidt der. En lidt halvdårlig situation. Det er fint nok. Jeg fik en. Der er en person, der flygter. Fik en der. Stærkt. Okay. Okay, snupper lige big shield her. Åh, jeg vil gerne have ammo. Jeg tænkte nok, der var en, der ville lande deroppe. Han ramte meget. Åh, og der kommer flere mennesker. Fik ham. Stærkt. Okay, hvad hvis jeg går over til min teammate og lige fyrer dem her på os? Der. Okay, stærkt. Fuld liv igen. Og ham der, den andens teammate, kommer her på himlen. Jeg rammer ingenting. Det er også fair nok. Det er fair nok, hvis han lige slipper væk. Men han er dernede. Det går, vi bare lige skulle gå for ham. Jeg skal bare lige have minis med. Kom nu. Ja tak, vi får dem. Ja, det går ikke engang dårligt. Vi smadrer jo folk lige nu. Hvad sker der? Okay. Der er gået en god mængde tid. 10 tilbage kun. Okay, skal vi ikke lige herop? Oh my god. Der er en på mig. Nej, så bliver jeg snipet, og så dør min teammate. Hvad? Nej. Hvor er det ærgerligt. Det var en pistol, der søgte skade 200 i hovedet. Jeg vidste ikke engang, den der var der. Mammoth pistol.
Hvordan skader den sådan 200? Oh my god. Det skørt jo. Men jeg er klar. Jeg ved ikke, hvor mange quests. Jeg ved ikke, hvor meget jeg leveler op på det der. Men jeg tror, det er meget. Okay, jeg sidder sikkert bare sådan totalt seriøst på webcamet. Jeg ved det ikke engang. Jeg føler, jeg sidder mega seriøst. Fordi jeg ved bare, at jeg koncentrerer mig. Okay, vent lidt. 183. Var jeg ikke 179 før? Er jeg lige kommet så meget op? Okay, lad os lige få det her skin. Lækkert skin. Lige der. Nice. Det er den sidste side, jeg mangler, by the way. Jeg mangler kun lige de her 75 battlestars. Og det gør jeg så ikke engang, for jeg har 15 i forvejen. Så jeg mangler faktisk kun 60 battlestars. Det er... Ja, hvor mange levels er det? Det er... jeg kan slet ikke til. Det er jo bare 12 levels. Hvordan kan jeg ikke finde ud af at regne mere? Okay, det er for længe siden, jeg har gået i skole, tror jeg. Ej, se lige her. Skal vi lige høre det i mikrofonen? Ej, det var god lyd. Okay, min nye teammate hedder Mester Abed. Abed, eller Abe. Jeg ved ikke, Mester Abe. Jeg kalder ham Abe. Det er Abe, jeg spiller med nu. Og Abe er level 139. Det er ikke dumt. Skal vi lade en pleasant, eller skal vi lade en retail? Okay, vi lader en pleasant. Vi snupser Pleasant Park endnu en gang. Pleasant Park, det er faktisk et af mine yndlingssteder, hvis I var i tvivl. Altså, det er sådan altid, det er alle andre. Så tror jeg ikke, der er så meget, der er i tvivl. Det er enten retail eller Pleasant Park. Det kommer på, hvad der giver mest mening. Men lige i det her tilfælde, så tænker jeg, at det er retail. Det er ikke retail. Det er Pleasant Park, selvfølgelig. Okay. Hvad er det her for en shotgun? En Thunder shotgun. Nu skal jeg lige passe på, min teammate ikke... Min teammate er død, så det er mig, der ikke skal dø. Okay, hvor god er en Thunder shotgun? Den bruger to skud i gangen, kan jeg se. Det ved jeg ikke, om jeg gør det. Jeg gør sådan her. Vi smutter herfra! Oh my god! Væk! Væk var jeg. Bum. Ja, jeg skal også lige væk herfra, tænker jeg. Der er mennesker overalt, nemlig. Okay, jeg skal ind i huset her. Sæt sig på, at jeg ikke bliver angrebet. Jeg ved det ikke. Min teammate, han struggler lidt meget, synes jeg. Han dør hele tiden. Det er jo ikke helt godt. Jeg føler lidt, at det her game det er op til mig. Og det er jeg egentlig ikke så glad for. Og nu er der folk op på taget. Der er også mennesker herinde. Okay, jeg skal derover. Okay, jeg har ramt nogen nogle gange. Jeg er ikke sikker på, hvor meget jeg har damaget til folk. Men jeg har da dealet lidt damage. Det er ikke dårligt, det her gang i her. Okay, der er også mennesker herover. Fik ham. Okay, stærkt. Vi har grapplers alt muligt. Jeg skal ikke bruge noget af det. Jeg skal ikke bruge noget af det, simpelthen. Vi skal bare videre herfra. Vi skal bare ind i zonen. Der er vildt lidt mennesker overalt. Vi skal have ham herind. Åh, nej. Du døde min teammate. Jeg er den, der er løbet. Lad mig komme væk herfra. Vigtigste er, jeg holder mig i live lige nu. Og det er lidt svært, fordi de skyder mig ret meget. Jeg skynder mig bare væk. Jeg skal bare væk herfra. Væk. Over i det her er det Lonely Lodge. Hvor du er. Hvis man er i Lonely Lodge, så dør man ikke. Så er man bare alene. Lonely. Hele tiden, ikke? Det er derfor, vi tager Lonely Lodge. Eneste grund. Kom så her. Der er bare noget liv her. Det er godt. Mega godt. Altså, jeg vil anbefale min teammate måske at komme over til mig, i stedet for at ende et komplet andet sted. Jeg føler, det er lidt dumt. Jeg er ikke sikker. Lad os lige se her. Er der noget godt? Jeg føler ikke, jeg skal bruge en revolver, fordi en revolver, den det er ikke, fordi den gavner mig. Den her, den skader nærmest mere. Så jeg markerer det bare, fordi så ved min teammate, at det er det, jeg går efter. Det er sådan en god teammate gør.
Han skal bare vide, at jeg prøver mit bedste her. Jeg skal bare vinde. Se lige, hvad der ligger til ham. Vil han ikke have noget? Nej, det vil han ikke. Jeg tror ikke, han så, hvad jeg ellers markerede. Altså, hvad er det, han laver? Hvorfor kommer han ikke herover? Kom nu herover, teammate. Der er også Big Shield til dig. Du har alt. Nu tager jeg Big Shield, fordi det vil jeg hellere have. Og min teammate, han er bare så ligeglad. Han er bare ligeglad. Han gider ikke have nogen ting. Og det er jo også fair nok. Det gør det bare lidt svært. Hvad har vi her? Vi har en revolver. Det er ikke noget, jeg skal bruge. Jeg vidste, der var mennesker deroppe. Fik ham. Stærkt. Okay. Det havde jeg ikke regnet med. Okay, så de sidder herovre. Der sidder en oppe i træet her, det ved jeg. Jeg skal bare lige heale op her. Min teammate har de fight imens, ikke? Han fik faktisk en. Jeg havde ikke rigtig noget på sig, tror jeg ikke. Nu skal vi bare lige loot her. Er det noget godt? En ny grappler? Jeg klager ikke. Fik ham! 2 gange headshot. Så var han død. Det var det, vi gik efter. Stærkt. Ind og have en masse loot her. Tænker den der infantry rifle, den ligger her. Så skader vi endnu mere. Det er dumt, jeg købte et medkit. Der er et medkit lige derovre. Men jeg har bare brug for healing. Og det skal bare gå stærkt. Og så køber vi lige Big Shield efter, fordi så er jeg i hvert fald good to go, tænker jeg. Der. Nice. Okay. Så burde vi være good. Jeg burde nok ikke tage en shockwave med mig. Lad mig bare købe de 2 sidste Big Shields her. Så har vi i hvert fald rigelig healing. Jeg skal bare sørge for ikke at dø. Det var altså også en lidt fornedrende måde at døde på før. Det der med bare at blive skudt one shot. Fordi det lige rammer headshot. Altså, det gider jeg bare ikke igen. Det skal jeg ikke bede om. Lad os lige se her. Er der noget godt? Det er der overhovedet ikke. Og vi bliver sniped efter, så det ud til. Yep. Oh, jeg fik den ene. Jeg er inde i hans boks. Okay. Det her, det er ret nice loot, faktisk. Eller, det ved jeg ikke. Det er okay. Er der noget, han skal bruge derovre? Han kan ikke bruge noget af det. Fint. Der er mennesker ude på den her ø. Er min teammate med, eller hvad? Oh my god. Jeg er så færdig. Jeg er så død her. Hvorfor vælger jeg også at gå ud på en lille ø? Altså det der med at skulle over vand. Det tager en evighed jo. Altså, jeg har lidt et problem her. Og det er ikke kun zonen. Men det er et af problemerne. Nej, hvor er det? Nej, min teammate. Han er for low. Min teammate er for low til det her. Han dør zonen, gør han ikke? Det er 11 sekunder. Han kan ikke overleve i så lang tid, kan det? Min teammate fik ham. Men han dør. Nej. Okay. Fair nok. Oh my god. Folkens, hvis I nød den her video, gå ned og smid et kæmpe like og subscribe til kanalen. Det vil blive mega, mega glad for. Og ellers, så er der ikke så meget at sige. Husk at bruge min supporter creator code, hashtag reklame for mig selv, det skal jeg sige. Og så håber jeg bare, at I har en mega god dag. I kan trykke på videoen på skærmen her, så kommer I ind på endnu en video. Jeg er sikker på, at I kunne fortryde det.